El Camino. Her har millioner af pilgrimme i mere end 1000 år gået i søgen efter sandheden. De har vandret tværs over det nordlige Spanien til byen Santiago de Compostela. Det hævdes, at Caminoen skaber forbindelsen til tilværelsens dybeste lag. En tv-vært har med åbent sind begivet sig ud på sit livsvandring. Finder han sandheden og den spirituelle dimension? Finder han troen? Der er ingen garanti. Men Caminoen siges på forunderlig vis at forandre de gående for evigt. Michael Bertelsen begynder sin pilgrimsrejse i byen León i det nordlige Spanien. Han skal allerførst finde et herberg, hvor han kan overnatte. Gerne et sted med andre pilgrimme, som kan give ham gode råd. Alberg del monasterio. El monasterio. Mira, esa primera calle a la derecha, al final. Herberget åbner først senere. Han går derfor til messe. Forud venter ham en ukendt spirituel verden.